Inden vi går i gang, så skal jeg lige huske at sige, at den her video, den er betalt og sponsoreret af NKD. Og det er den simpelthen fordi, at jeg senere hen i videoen viser jer nogle items, som jeg har modtaget derfra. Plus så har jeg en 30% rabatkode til jer i den her omgang, så det tror jeg helt klart ikke, at I vil gå glip af. Lige nu der er det virkelig tidligt i forhold til, at jeg har fri og nærmest, altså jeg skal ikke i skole eller noget. Klokken den er lige nu 7, fordi at jeg her klokken 9 skal have farvet hår. Jeg har i virkelig lang tid gerne vil gøre bare et eller andet ved mit hår, fordi mit hår har altid set sådan her ud. Jeg vil ikke afsløre for meget i forhold til, hvad det er, jeg skal have lavet. En ting er i hvert fald sikkert, jeg skal ikke klippes, fordi holy shit, mit hår det er blevet kort. Det er min mor, der har klippet mig, og sådan, ja, det blev lidt kort. Men i hvert fald, jeg skal lige gøre mig klar hurtigt, og så skal jeg også lige spise min morgenmad. Jeg har lavet en kop kaffe, as usual. Så er jeg faktisk også begyndt at tage ingefærshots om morgenen. Altså, jeg har altid været mega vild med ingefærshots, fordi jeg føler bare, at man får sådan en mega god start på dagen, når man tager dem. Så skål. Og så skal Lærke, min veninde, faktisk også have lavet det samme, som jeg skal have lavet. Og hun var så heldig næsten at få en tid samtidig med mig. Men det er mega hyggeligt, at vi lige skal have lavet det samme, fordi jeg har sgu aldrig sådan... Altså, jeg har knap nok aldrig været til frisør. Det var sgu kun dengang, jeg var mindre, og jeg fik klippet pandehår engang. Ja, desværre. Men jeg skal ikke snakke mere, så ender jeg sgu bare med at komme for sent, og det går ikke. Der var vildt mange af mine sidste vlog, der spurgte, hvor den olie, jeg brugte mig fra. Og den er egentlig bare fra Tarte, I guess. Udover at jeg skal farve hår i dag, så skal jeg faktisk også hjem til William. Men det er først i aften, fordi han skal arbejde, så sådan, jeg kommer først til at være hjemme ved ham sådan kl. 10 eller sådan noget. Vi har nemlig månedsdag i dag, 10 måneder. Men i hvert fald, jeg vil lige hurtigt spise min morgenmad færdig. Så skal jeg noget tøj på, og så skal jeg køre. Jeg har faktisk en lille smule travlt, så vi ses, når det er, at jeg skal afsted. Outfit of the day. Skal I se noget sejt, den her bilkær? Yeah, yeah. Så bliver det sgu ikke mere fancy, hva'? Ja, det ser mega godt ud. Så jeg har fået farven i nu, og det skal lige sidde lidt, og så tror jeg, det skal vaskes ud, og så skal jeg se, at jeg skal hele tiden med. Det er mega spændende. Jeg har sådan ingen fornemmelse af, hvordan det ender, men jeg tror, det ender godt. Jeg har stadig en god fornemmelse. Fingers crossed. Du ligner virkelig en pudelhund. Ja, du ligner sådan ikke. Ej, det var bare ondt sagt. Du ligner sådan en pudelhund også, fordi du har den her på. Jeg synes, jeg ligner mig selv. Okay, det gjorde jeg ikke. Du kan ikke få lov at være der, Lærke. Så mig og Lærke, vi har fået farvet hår nu. Jeg har det vildt mærkeligt med de her krøller. Det er jeg ikke lige vant til. Men vi har fået lavet det, som hedder sådan balayage. Og så tror jeg også, vi har fået sådan nogle baby lights. Jeg har været med baby lights. Ja, det har jeg også. Det er bare sådan nogle striber-agtige. Men jeg kan mega godt lide mit. Jeg var lidt bange. Det tror jeg sgu altid, man er, når der skal gøre sådan noget ved ens hår. Fordi man kan ikke rigtig gøre noget ved det. Men vi venter på, at Amalie har fået lavet sine øjenvipper. Jeg tror, vi skal ind til havnebadet eller sådan noget. Så giver Mia vold! Ja, jeg giver mad, fordi jeg er så sød. Det er virkelig varmt i dag, så det er dejligt. Ikke, Alfred? Jo. Må jeg se vipperne? Ja, jeg ved ikke lige. Ej, de er mega pæne. Så Amalie er kommet nu, og vi skal ned til stranden, tror jeg. Og vi har lige bestilt mad, men det kommer først om 29 minutter. Fordi Lærke absolut skulle vælge et sted, som havde lang leveringstid. Det er faktisk din skyld, Lærke. Så vi kører lige rundt indtil, at det er klar. Vi filmer! Vi optager lige så! Mit hår ser mega sundt ud lige pludselig, fordi jeg har fået sådan noget Olaplex-kur. Det var faktisk det, jeg glæder mig mest til, fordi jeg havde hørt, at det skulle være ret godt. Og det har virkelig hjulpet meget. Jeg tror aldrig, mit hår har set så sundt ud. Vi var i bokserne! Hvordan zoomer man? Så du kan det. Okay, det ser virkelig ulækkert ud faktisk. Men det smager fandme godt. Lærke, det var godt valg. Ja, godt. Jo.
Så er vi kommet til det rige sted. Det der, det er min mandagsbåd, og det er min tirsdagsbåd. Men det er ikke mandag eller tirsdag i dag, så det er ærgerligt. Det her er min torsdagsbåd, men den er her ikke, så vi kan desværre ikke sidde på en båd i dag. Nej. Lærke ryster lige sin. Jeg gad så godt prøve det der. Det ser så sejt ud. Og vores mad, det er fra det der. Så jeg er lige kommet hjem efter at have været sammen med Amalie og Lærke. Men i hvert fald lige nu der er klokken 5:30. Og jeg regner med, at jeg kører herhjemmefra en gang 8:30. Jeg skal hjem til William, hvis I kan huske det. Og så tænker jeg lidt, at jeg kører, så jeg kan hente ham for arbejde. Jeg er bare sådan en god kæreste. Det kan I i hvert fald ikke tvivle på. Nu er vi altså kommet til det, man nok snart kan kalde mit mundlige naked haul. Og den her gang kan I få hele 30% rabat med min rabatkode Rasmussen30. Og den gælder simpelthen i en hel uge, men den gælder ikke på udsalgsvarer. Men det synes jeg selvfølgelig helt sikkert, at I skal benytte jer af, fordi det er sgu ikke lige hver dag, at de kører med 30% rabat. Men i hvert fald så vil jeg selvfølgelig også lige give jer lidt inspiration til, hvad I kan købe derinde fra. Så den første ting, jeg har valgt inden for naked af, det er faktisk en stropløs bikinitop. Jeg ejer faktisk ikke nogen sådan stropløse bikinitoppe, fordi jeg har sgu aldrig lige været sådan helt stor fan af det, fordi jeg er altid bange for, at sådan den falder ned eller et eller andet. Men nu fandt jeg altså en og tænkte, nu prøver jeg at tage chancen. Og den ser sådan her ud. Jeg synes, den er så pæn. Og det, der så kom mega meget bag på mig, det er, at sådan her i syningerne, der har den sådan noget gummi eller sådan noget, hvis man kalder det, som gør, at den altså sidder bedre fast. Hvilket jeg slet ikke havde regnet med, så det er bare et totalt bonus, at den har det. Jeg har den i en størrelse small, og jeg kunne måske godt have haft den i en medium, men jeg ved ikke, om den så ville have været for stor sådan rundt om livet, hvis man kan sige det sådan. Jeg ved det ikke, jeg kan godt lide, når sådan en bikinitoppe dækker sådan lige ekstra meget, fordi jeg kan ikke lide, at man sådan kan se for meget og sådan nogle ting. Så har jeg faktisk valgt den samme bikinitop bare i sort, og den sagde, okay, den her ser faktisk virkelig lille ud, men det er altså samme størrelse som den anden. Jeg tænkte, det var ret safe at så tage en i sort, fordi sort er sort, og man kan sgu altid bruge en sort bikinitop. Nu når vi alligevel er ved badetøjet, så kan jeg lige så godt også vise jer den sidste bikini, som jeg har valgt. Jeg tror efterhånden godt, I kender mig. Jeg kan ikke vælge noget inden for naked af, uden der er en bikini. Jeg synes virkelig, de laver de fedeste bikini, og de er simpelthen så behagelige alle sammen og sådan sidder godt og sådan noget. Jeg kan sgu ikke lade være. Så den bikini, jeg har valgt, den ser sådan her ud. Den er egentlig bare hvid med sådan nogle blå blomster på, og den er så sindssygt pæn. Jeg ved det ikke, jeg føler i hvert fald bare, at den her farve, den passer sådan ret godt til mig. I ved, man har farver, der passer til en, og så har man farver, der virkelig ikke passer til en. Men ja, den ser i hvert fald bare sådan her ud, og det er ret godt kan lide, sådan også ved naked størrelser. Det er, at rigtig mange af dem, det er BH-størrelser, hvor det ikke hedder sådan noget ekstra small, small, medium og sådan noget. Og så føler jeg bare nogle gange, det er lidt nemmere at finde en bikini, der passer, fordi man ved sgu altid, hvad for en størrelse man er i BH. Det er mega smart. Og så har vi selvfølgelig også den matchende underdel, som egentlig bare ser sådan her ud. Den her underdel kan jeg sindssygt godt lide, fordi som I kan se her om bagpå, altså der er sådan en perfekt mængde stof. Det sådan dækker ikke for meget, det dækker ikke for lidt. Det var helt perfekt. Det næste jeg har valgt, det er nogle sådan lidt sommertoppe. Som I måske ved, så rører jeg jo ekstremt meget i sådan sweatshirts og t-shirts og sådan nogle ting. Så jeg har bare ikke rigtig sådan så meget af sådan nogle toppe og sådan nogle lidt sommeragtige ting. Så nu har jeg valgt to hvide toppe, hvor den første den ser sådan her ud. Egentlig bare sådan en mega standard hvid top, men alligevel har den sådan nogle lidt cute detaljer, hvor det sådan, hvad kan man sige, buer sådan lidt i kanten. Jeg synes, den er mega fin, og jeg har den i en størrelse extra small. Jeg tænker, den vil være mega sådan perfekt til sommer og sådan noget. Den næste top, jeg har valgt, det er faktisk en, som jeg allerede har, bare for et andet mærke. Men det der med den, det er, at den sidder ret sådan stram. Og når man sådan går med stramme hvide top, og man sveder meget, det er altså ikke en særlig god kombi. Så jeg fandt den her top, som sad lidt mere sådan løst, hvis man kan sige det sådan. Og så har jeg så valgt den i en størrelse small, for at den også lige sådan sad lidt mere løst. Og jeg synes, den sidder så pænt, og jeg tror, jeg kommer til at bruge den virkelig meget, fordi at den ikke sidder så stramt, som den gør. Det er sgu bare lidt mere behageligt, når det er det sommer, at det ikke sidder sådan alt for stramt. Den næste ting, jeg har valgt, det er faktisk en nederdel. Jeg ved faktisk ikke, okay, jeg tror efterhånden, jeg har et par nederdel i min garderobe. Men noget, som jeg bestemt ikke har, det er en satin nederdel. Jeg tror bare aldrig helt, jeg var med på den trend, fordi jeg er virkelig ikke sådan nederdel-typen. Men så fandt jeg altså den her nederdel, som ikke sådan er helt ligesom alle sådan de andre sådan, wow, jeg ser sådan mange gange der. Den er ikke helt ligesom alle andre satin nederdel, føler jeg i hvert fald ikke. Men den ser i hvert fald bare sådan her ud. I kan sgu nok bedre se, hvordan den ser ud, når det er, at I ser den på. Men det, jeg mega godt kan lide ved den her, det er, at den har den her slis. Og det føler jeg bare gør en mega stor forskel, at den er der, fordi ellers
noget, så kan man sgu godt komme til at ligne sådan et telt, der kommer gående. Og det er sgu ikke lige mig. Den næste ting, jeg har valgt, det er faktisk endnu en af de her trøjer, som har de her sådan åben rygge. Men den her gang har jeg valgt den i sådan en beige-agtig farve. Fordi nu har jeg jo en i sort, så jeg tænkte, det måske også var på tide, at jeg havde en i sådan hvid beige-agtig. Men jeg synes, den er mega fin, og så binder man den egentlig bare her nede i bunden. Den her, den er altså heller ikke gennemsigtig, selvom man måske skulle tro det. Når man har sådan nogle her toppe på, så har man jo nok højst sandsynligt ikke en BH indunder, så det er sgu nok meget rart at vide, at den ikke er gennemsigtig. Den næste ting, jeg har valgt, det er en sindssygt farverig ting. Nok næsten sådan den mest farverige ting, jeg har i min garderobe. Og det siger en del, når I ser den lige. Og det er egentlig bare den her sådan blå blæser, fordi den er i det der sådan plastik materiale. Så jeg ved sgu ikke helt, om det sådan er en blæser, en jakke, whatever. Men altså, man kan sgu nok bruge den til begge ting. Jeg synes, den er så pæn. Altså, prøv lige at overveje farven. Den er jo mega cute. Jeg synes, den er røvnice. Den sidste ting, jeg har valgt derindefra, det er faktisk nogle jeans. Men de ser i hvert fald bare sådan her ud. Egentlig bare sådan helt standard sorte jeans. Men så har de faktisk to lommer her foran. Jeg har dem i en størrelse 34, og det, som der er mega fedt ved dem her, det er, at der er sindssygt meget elastik i. Altså sådan, man kan virkelig bevæge sig meget i dem. Og så kan jeg bare mega godt lide den måde, som de sådan sidder på. Altså, de sidder helt som de skal. Der er intet der. Dem her kan jeg i hvert fald virkelig godt anbefale, hvis man leder efter et par sorte jeans. Så det var sådan set bare alt for det her naked haul. Og så skal I selvfølgelig huske, at rabatkoden RASMUSEN30 altså giver 30% rabat. Ikke mere herfra. Lad os egentlig bare komme tilbage til videoen. Hey, hey, hey. Det må du da ikke, du. Nå, jeg skal til at køre hjem til William. Ej! Alfred, du skal ikke ind i bilen, du. Nå, jeg skal til at køre hjem til William nu. Jeg har ikke lige filmet i mega lang tid, men vi spiste aftensmad, og jeg spiste ikke rigtig noget, fordi jeg var ikke rigtig sulten. Så det skulle ikke, fordi der var så interessant. Og nu har jeg lige pludselig travlt, fordi jeg skal nå hjem til William, inden han er fri. Så jeg skal køre nu. No. Det er mega high-tech. Her skal vi ind og se film i morgen. Blandi. Hey, du er selv blandt. Velkommen til William og Mias kanotur. Hey, har vi på menuen en salat, og så har vi sandwicher. Ja. Og faktisk. Altid faktisk. Aldrig Sprite. Nej, altid Sprite.